God aften, kære forældre i Børnebissen. Først og fremmest mange tak for indbydelsen til jeres forældremøde. Og dernæst skal jeg jo beklage, at jeg ikke er til stede i aften. Jeg har længe haft en anden aftale netop i aften. Men så er det jo godt at være skoleleder med sin egen YouTube-kanal. Og derfor har jeg lavet denne her hilsen til jer, som I kan se sammen. Nogle af jer kender mig sikkert rigtig godt, andre har set mig sådan i forbifarten, og andre ved måske ikke, hvem jeg er. Jeg hedder Annette og er skoleleder på Kirkskovskolen og også leder af SFO'en, og så har jeg også ansvaret for vores vuggestue og børnehave. Jeg er født og opvokset i området og er på et eller andet punkt aldrig rigtig kommet væk, og det kan I sikkert også sætte jer ind i, at vi bor i et utroligt skønt område, så det er ikke noget, man flytter fra. Jeg har arbejdsmæssigt været lidt længere omkring end bare i lokalområdet. Jeg er bosat i Ørslev og er også meget aktiv omkring landudvikling, så det er måske der, I har mødt mig. Jeg har siden april 2019 været skoleleder på Kirkskovskolen. Lige om lidt, faktisk den 4. november, der holder vi informationsmøde for kommende børnehaveklasses forældre. Og de to, der bor i skoledistriktet og som går i børnebissen, de skulle meget gerne have fået en indbydelse i deres fysiske postkasse ude langs vejen. Hvis det ikke er tilfældet, så prik meget gerne Jeppe på skulderen og sig, at I gerne vil bede om en. Dermed ikke sagt, at hvis man har lyst til at se Kirkskovskolen og aldrig har været inde, at så kan man ikke komme den 4. november. Det er meget vigtigt for mig at sige, at det må man rigtig gerne, hvis man vil se, hvad Kirkskovskolen er, og høre lidt mere om Kirkskovskolen. Mødet er den 4. november fra 17 til 18. Jeg vil være til stede, og vores børnehaveklasseleder Bettina Mikkelsen, som også er i SFO'en, vil også være til stede og fortælle om hverdagen, vores kultur og traditioner og vores faglige ståsted netop for børnehaveklassen. Tænker man, det er ikke lige nu, og jeg kan ikke den 4. november, så er det meget vigtigt for mig at sige, at man kan altid lave en aftale om at komme ud og besøge mig og os. Jeppe har mit telefonnummer, og der er man altid velkommen til at ringe og lave en aftale om et besøg individuelt. Ellers er det sådan, at Kirkskovskolen er jo en folkeskole, der går fra børnehaveklasse til og med 6. klasse. Vi er pt. Indskrevet 86 elever, og så kan man jo godt regne ud, så er der nogle klasser, der ikke er så store, andre er måske lidt større. Det er sådan, at på Kirkskovskolen er der ingen klasser, der har over 20 elever indskrevet. Det gør, at jeg helt med ro i maven kan sige, det er de ansattes og vores børn, plejer vi at sige. Vi har alle et ansvar for vores elever. Det er selvfølgelig stadigvæk jer forældre, der har ansvaret for jeres barn. Men vi har et rigtig, rigtig godt billede af, hvad hver enkelt elev kan, og hvor hver enkelt elev står netop dags dato. Det gør, at det er meget trygt, og det er meget tillidserklærende, og vi kender jo selvfølgelig også, når vi kender det enkelte barn, så kender vi også langt hen ad vejen det enkelte forældrepar. Og det gør, at skole-hjem-samarbejdet er meget lige til, og selve strukturen, hvis man sådan skal tale ledelseshierarki og pyramider, så er det en meget flad ledelsesstruktur, der er hos os, så de ansatte ikke skal bruge lang tid på at spørge, kan vi ændre, justere lidt der. Der er nem adgang til mig, og vi har en daglig sparring omkring stort og småt, og det gør også, at vi kan justere langt hurtigere, end jeg har været vant til, hvor jeg var ansat før, hvor det var en meget, meget større folkeskole. Kirkskovskolen er jeg ved ikke, om det er en dame eller en mand, det har jeg ikke lige undersøgt. Men vi er faktisk ved at være en ældre, pensionist. Vi fylder 70 næste forår, og det skal I nok høre meget mere om. Så vi har jo ligget på Næstved Landevej i rigtig mange år, og har også været igennem mange forandringer og reformer og
kvalitetsprogrammer, som det hedder nu. Og det gør, at jeg for eksempel kan fortælle, at jeres barn, hvis det skal starte i kommende børnehaveklasse august 2026, vil få en noget kortere skoledag, end man ellers har hørt om. Man møder klokken 8 og har fri 12:15. Det gør, at der er mulighed for meget mere tid i SFO'en, og det vi får af meldinger allerede nu, efter 3 måneder med det nye kvalitetsprogram, det er, at vi kan også høre, at det enkelte barn har også mere overskud til fritidsaktiviteter, hvilket jo er glædeligt. For i min og mit personales optik, så er det vigtigt, at vores børn får lov at være børn så længe som muligt. Det faglige har vi selvfølgelig også styr på. Det må I ikke være i tvivl om. Ganske kort, så ligger vi rigtig, rigtig godt på trivselsmålinger, og vi ligger rigtig, rigtig godt på det faglige måleværktøj, som man har i Danmark. Vi stiller os ikke helt sådan til tåls med kun at have de nationale test. Vi har også vores egen måde at måle og samarbejde med jer forældre om, hvordan går det med det enkelte barn, den enkelte elevs faglige standpunkt. Vi har en meget åben dialog, og vi har en meget åben samarbejde med det enkelte forældrepar om det enkelte barn. Men alt det kan I høre meget mere om, når I kommer forbi, og det håber jeg inderligt, I gør. Enten den 4. november fra 17 til 18. Mange af jer skal forhåbentlig, uden at det her det skal blive en valgkampagne, så skal mange af jer sikkert ud og sætte et kryds den 18. november. Der vil jeg også være på kontoret sådan forholdsvis lang tid om eftermiddagen, netop for at man lige kan stikke hovedet ind og sige hej, og måske lave en aftale om et møde. Og det var altså den 18. november, der både er åben på mit kontor, men der også er kommunal- og regionsvalg. Så har vi jo en tradition for at gå i kirke sidste skoledag op til jul, og det er den 19. december i år kl. 10:30, og det vil I også høre meget mere om, at der er I selvfølgelig også hjertelig velkomne. Den 70-års fødselsdag, den undgår vi heller ikke, og lave masser af reklame for, så det vil I også høre meget mere om. Den eneste ulempe ved at sende en videohilsen til jer, det er jo, at der ikke er nogen dialog i aften mellem jer og mig. Og det skal jeg beklage endnu en gang, men skriv spørgsmålene ned og henvend jer endelig til mig. Jeg glæder mig til at se og høre fra jer, og så håber jeg, at I får et rigtig, rigtig dejligt forældremøde, og vi ses på et eller andet tidspunkt ude i lokalområdet eller på Kirkeskovskolen. Tak for ordet.